Jo, goddag, Rasmus. Du snakker med Jeanette. Goddag. Goddag. Jeg ringer fordi at vi snakkede sammen for lige en dag, om vi skulle lave den forsyning og den gas. Flaskehavn. Nej. Jo. Hvad måtte du lave til arbejde? Hvad siger du? Hvad du lave til arbejde? Hvorfor det? Jo, men fordi jeg har fået denne nummer, det var arbejdsforretning, altså for tingene, vi skulle finde ud af noget der. Nå, jeg er studerende. Jeg har slet ikke nogen forretning. For faren. Så... Jeg tror, du har fået forkert nummer. Jo, men er det din egen telefon? Ja, det er så. Jo, okay. Jo, jeg tror sgu, det er en anden, du skal have fat i. Studerende? Hvad du studerer som? Pædagog. Pædagog, ja. Ja, det var sjovt. Jeg er også pædagog. Nå, for fanden. Ja, men jeg har været uddannet så meget gas og vand, vidste det? Ja. Ja. Utrolig mange kromme, masse kromme, når du har lavet den her. Masse kromme. Masse kromme, ja. Men hvad du måtte lave i dag for den dejlige solskinne, der? Jeg laver ikke rigtig noget lige nu. Hvordan er man nede? Hvem er det, du skal snakke med lige helt 100%? 100% jeg skal snakke med den vejleder, studievejleder Bjarne Mortensen. Nå, jamen det er sgu ikke det her nummer her. Jeg ved, han giver mig den nummer. Men hvad må du ud og svinge armen i dag? Hvad siger du? Skal vi ud og svinge armen, du og jeg? Nej, det skal jeg sgu ikke. Snuse og klaske og bølgegang og slå. Nej. Og hygge han, ja. Nej, det skal jeg ikke i dag. Nå, så er snus i dag med armen hele dagen, ja? Hvad? Nej. Nej, for fanden. Ja, jeg må så sige det til dig, eller jeg er meget skuffet over, at du afviser mig på den måde. Nå, jamen jeg kender dig jo ikke og sådan noget, men... Nå, men det kan vi komme til for fanden, og livet er langt, og livet er kort, og vi skal have masser af venner. Masser af kromme, masser af venner. Men du må lige prøve at få fat i det rigtige nummer til hende. Jo, vist, men skal jeg skrive en besked til dig, så du har mit nummer? Nej, det er som lige meget. Det er basic. Nå, okay, jamen, jeg vil for frygtelig gerne ud og drikke en geliffen med dig, en firklejsen. En firklejse, ved du hvad firklejse er? Nej. Firklejse er øl på tyskeren. Nå, okay. Ja, for fanden, man. Ja. Men du må have en god weekend, og så håber jeg, du finder ud af, hvem det er, du skal snakke med. Ja, for fanden. Ja. Ha' det godt. Hej. Hej.